Ja, og nu laver vi en guide til, hvordan man bliver chauffør, lastbilchauffør. Ja, præcis. Starter på Google, skriver uddannelsesguiden, klikker man på det første link, derefter går man ind til uddannelse til unge, og så over i højre hjørne i de forskellige felter er der en, der hedder transport og logistik. Her kan man se, hvad for nogle kurser og uddannelser der er inden for transport og logistik, og det vi kommer til at mest fokus på, det er chaufførkurset. Og her kan I så se chaufførkurset, hvad det indeholder, og der er forskellige faner hernede, hvor der står mere om undervisning og alt sådan noget. Man kan også gå ind på Trafikstyrelsens hjemmeside, der er et fint link, og der kan man så lære mere om godskørsel, som normalt vognmand kører med, en lastbilchauffør, og diverse regler for det, og faglige kvalifikationer og alt sådan noget. Så den er også værd at tage med, når man kigger. Der er forskellige adgangskrav. Her står der godt nok, at man skal have kørekort, normalt kørekort til bil og være fyldt 21. Men hvis man så går ind under vejgodstransportuddannelsen, så er det ikke et kursus, men et decideret uddannelsesforløb. Og her kan I også læse om uddannelsen og hvordan den er bygget op. En normal lastbilchauffør, han har et grundforløb og så en hovedfag 1. Der er forskellige slags lastbilchauffører, og tager man en chauffør med speciale, så bliver uddannelsen længere. Man kan uddanne sig på erhvervsskoler, blandt andet TEK i Hvidovre eller i Ballerup. Der er nogle visse adgangskrav, som I kan læse, hvad er. Det er ganske simple adgangskrav. Man skal have klaret 9. eller 10. klasse og være bestået. Og under uddannelsen, så kan man få SU, og er man på hovedforløb og har fundet en læreplads og praktik, uddannelsesaftalen er underskrevet, så kan man begynde at få elevløn, som er noget bedre end SU. Og her kan I også se, hvad for nogle jobmuligheder der er. På grundforløbet, så får man gaffeltruck-certifikat, kran-certifikat, og har man ikke kørekort til personbil, så får man kørekort B, som er personbil, og man får også kørekort C, som er lastbilkørekort. C, det kan man kun få på hovedforløbet. Og udover det, så får man kørekort BE og CE. Det er normal bil og lastbil, og så kan man køre med anhænger eller trailer. Udover det, så får man førstehjælpskursus og brandkursus. Og der er her, kan I se mulige job.
Og når man kigger på lastbilchauffør, så kan I læse om jobbet, hvad det kræves af en, hvordan en typisk dag er. Og lønnen, som er det vigtigste, der kan I se, hvad for nogle slags lastbiler får hvad i løn. Og det er jo det, vi alle sammen gerne vil vide, hvor der er flest penge. Hvis vi så går tilbage, så er der renovationschauffør, som vi så før, at det er dem, der tjener bedst. Det er sådan nogle, som tømmer for eksempel skraldevognen, eller slamsuger, alt sådan noget. Og de har de dejlige jobs, hvor det lugter, og hvor pengene lugter. Når man har klaret grundforløbet, så kan man gå over i kran, fører, og uddannelse den vej. Og igen, ligesom de andre steder, kan I læse om uddannelsen. Og hvordan den er bygget op. Her på Vejgaards transportuddannelsen, der er der et fint Danmarkskort, og alle de orange pletter, det er der, hvor man kan blive uddannet. Hvis vi kigger på lastbilchaufføren igen, så er der et fint Danmarkskort, kødelig blå farve, men I kan se en masse felter, man kan krydse af og trykke på, og når man gør det, så kan man se på kortet, hvor der er mulighed for at finde arbejde. I blå, der er der gode muligheder. Det gule, der er der ikke så mange muligheder. Og det grønne, det er der, hvor der er de bedste muligheder. Den her uddannelse, den giver også adgang til universiteter for de videregående uddannelser. Så vi klikker op i feltet videregående uddannelser, transport og logistik. Og så kan I se en masse forskellige uddannelser. Men den vi er interesseret i, det er logistikøkonom. Fordi det er det vores Vejgaards Transport giver adgang til. Og det er, at hvis man alligevel ikke har lyst til at køre i lastbil ud på vejen, så bruger man nogle år på skolebænken igen. Og her kan I læse om uddannelsen, adgangskrav, optagelse, alt det sædvanlige. Og der er SU under uddannelsen. Så kan man blive speditør, logistikassistent og shipping medarbejder. Og speditør, det er dem, der planlægger og gennemfører godstransporter og sørger for, at varerne kommer sikkert afsted. Det er dem, der sender os lastbilchauffører ud. Og det er et kontorarbejde for det meste. Og lønnen er lidt lavere end en lastbilchauffør. Og så er der også logistikassistenten. Og her kan I læse om jobbet. Igen, man kommer ikke ud og kører på landevejen, man sidder for det meste på et kontor. Og tilrettelægger, hvordan varen kommer fra A til Z, og firmaet tjener penge. Og shipping medarbejder, det er dem, der står for
de varer, der skal transporteres fra A til Z, men via skibe. Og her kan I se de forskellige lønninger, og man kan stige graderne, når man er blevet shipping assistent. Og igen har vi det kort, hvor der viser, hvor der er gode muligheder og lidt forskelligt. Jeg håber, at I kunne bruge den her video til at finde ud af, hvordan I undersøger om uddannelsen, og held og lykke fremover.